Det vigtigste for mig er at fortælle folk, at de ikke er alene. Der er rigtig mange mennesker, der lider af psoriasis, og derfor er det vigtigt, at man får sat en bedre oplysning frem til, at folk kan vide, at psoriasis det ikke smitter, og psoriasis det er noget, som man sagtens kan lære at leve med, hvis man får den rigtige behandling. Jeg var 8, da jeg fik psoriasis, og jeg var 12, da jeg fik psoriasisgigt, og jeg forstod ikke, hvad det var for en livslang sygdom. Jeg har prøvet næsten alle former for behandling, og der er nogen, der har været gode, der er nogen, der har været mindre gode. Men det er bare vigtigt for folk, at de finder ud af, hvad det er for en behandling, der passer lige nøjagtigt til dem. Psoriasis er en alvorlig sygdom, og derfor er det vigtigt, at man får lavet noget information omkring det, og det er så det, vi prøver på her. Psoriasis kan være en livslang sygdom, og derfor er det vigtigt, at man prøver på gennem behandling og sørge for, at folk de får den bedste livskvalitet, man kan forestille sig. Jeg er med i det her projekt, fordi jeg gerne vil have, at folk de skal vide, hvad psoriasis er, og hvad det kan gøre ved folk, men også for at gøre opmærksom på, at man skal stille krav til den behandling, som man bliver tilbudt, og man skal være opmærksom på, at der hele tiden dukker nye former for behandling op til psoriasis, sådan så at man altid får den mest optimale behandling.